det er et langvarigt og det er et stabilt samarbejde. Det er et godt sted at starte. Jeg har stået på i 20 år. NOV Subsea Production Systems in Kalundborg manufactures advanced flexible pipes, the offshore oil and gas industry, designed to perform under some of the world's most demanding subsea conditions. Odin Engineering has developed and manufactured specialized machinery for NOV that optimizes production and ensures high quality, precision and operational reliability in the manufacturing process. Vi står egentlig ofte og har nogle ret specielle problemer, der skal løses. Nogle problemer, som det måske ikke nødvendigvis andre, der har. Og i den sammenhæng så er det stor værdi for os, at vi har en partner, som kan levere specialmaskiner, det vi kalder one-of-a-kind maskiner, som vi egentlig kan samarbejde om, fra noget, der står på bagsiden af en serviet, og så til noget, som bliver til en rigtig maskine. Helt konkret så står jeg her ved siden af en maskine, vi kalder det en CPC. Den kontrollerer pitchen på vores rør. Vores rør, de er fleksible, det kan måske være svært lige at se, når man ser dem, men det er det altså. Og de kan rulles om. Det vi populært set kalder garnnøgler, som er 10 meter i diameter. Det, at vi kan kontrollere pitchen, det gør, at vi har meget nemmere ved at styre den fleksibilitet. Det er simpelthen en konkurrenceparameter, og så gør det simpelthen bare livet nemmere for os. Og det var ikke hvem som helst, der bare lige ville kunne bygge sådan en maskine for os. Jeg ved ikke, hvordan det kører, hvis man slækkede på den. Og i forhold til Odin er det stor værdi for os, at dels at vi kan samarbejde omkring innovationen, men sådan set også, at de er vant til at arbejde med maskiner, som har den størrelse og så videre, som vi har brug for. Så det er vi rigtig glade for. Det er bare et rigtig godt eksempel på, hvorfor vi er glade for det. Would you like to learn more about what Odin Engineering can do for your production? Then feel free to contact us.